Nå, Jesper. Jeg har inviteret dig med her i dag, fordi at vi Tak. skal kigge på de nye 1-18'ere. Ja, Den her Hailstorm, Gallop og Blaster, som jeg står med her, ja. det er de nye 1-18 fjernstødbiler. Det har været en ret populær størrelse, fordi prisen på 1-18 biler ofte er ret lave. Og vi har haft dem her i en måneds tid, og har været ret vilde med dem. De har været på hjemmesiden et par dage nu, men vi har haft et par stykker op, som vi har prøvet at tæske godt igennem. Nu er de endelig kommet, og jeg må sige, at jeg er rigtig, rigtig glad. Prøv lige at sætte på, hvad er det her for en bil? jamen det er jo en bil i størrelse E-18. Det vil sige, at den er væsentligt mindre end de fleste andre fjernstyrede biler, som findes. Det må give nogle begrænsninger. Det må det gøre, ja. Og man kan sige, at begrænsningerne kan være områder, hvor man kan bruge den henne. Altså man kan fx ikke køre i græs med sådan en som den her. Det duer den ikke til. Men det er jo ikke den her, det er jo alle 1-18 biler. Det er alle 1-18 biler, det gælder for. Så der er ikke noget, måske noget minus ved det. Størrelsen gør jo så også, at der er måske nogle plusser. Man har jo lige pludselig en fjernstyret bil, som man måske kan bruge indenfor. Ja, de andre 1-10 størrelse fjernstyrede biler, de store, for eksempel Ranger eller Volcano, de er jo ret store og bask rundt med indenfor. Ja. Der er de her biler noget nemmere at få skudt af. Det synes jeg. Og man kan sige, at den her den har en anden rigtig, rigtig fed feature, som gør, at man kan bruge den indenfor. Det er, at man via senderen faktisk skal sætte den i høj fart eller i lav fart. Det er rigtigt. Jeg har faktisk en sender liggende her, og det er jo en sender, vi kender ret godt. Ja. Det er jo faktisk KD1-senderen med den her ekstra funktion, hvor man har sådan en lille knap her, hvor man kan sætte den i høj og lav fart. Og hvis jeg lige skal knytte en hurtig kommentar på det, så er det en ret fed knap at have. Ja. Fordi jeg tænkte, jeg kommer sgu ikke til at køre i langsom fart. Men når man kører indenfor med den her bil, så er den altså for hurtig, når man sætter den i fast. Og så faktisk, så kører den også bedre, når den står i den normale eller slow hastighed, når man kører indenfor. Den er i hvert fald nemmere at styre, ikke? Det kan man sige. Så allerede der er det et plus, at man kan det. Ja, det synes jeg. Men jeg har kørt en del udenfor med bilen også, og der må jeg sige, der er det ret lækkert at kunne sætte den op i fast, fordi når man har lidt mere plads, så er det bare med at få godt med fart på. Og der er virkelig meget fart på. Vi taler over 40 km i timen. Vi har jo skudt den ude på vores parkeringsplads ude med vores radarpistol, og vi målte konsekvent hastigheder på over 40 km i timen med den her lille bil her. Det føles fuldstændig vildt, når man kører med den. Det var ret vildt. Lad os lige prøve at tale lidt om den her bil kontra andre 1-18 fjernstyrede biler, fordi det har været en ret populær størrelse, som jeg sagde i starten, mest på grund af prisen, og også prisen på den her bil, synes jeg er helt fantastisk, når man ser på, hvad det er for et produkt, man står med i hånden. Jeg tænkte faktisk ikke, at det var muligt. Vi kender andre 1-18 fjernstyrede biler. Jeg vil sige, at mange af de andre 1-18 fjernstyrede, næsten udelukkende 1-18 fjernstyrede biler, er bygget sådan lidt skramlet, fordi at det er vigtigt, at prisen er lav. Og det er ikke engang fordi, at når ting bliver mindre, at de så nødvendigvis bliver meget billigere. Der er selvfølgelig brugt lidt mindre materiale i plastik og i aluminium eller lignende, men ofte så kører fjernstyrede biler i den her størrelse bare ikke ret godt. Og jeg vil sige, især med Hailstorm og Blaster og Gallup her, der har jeg virkelig måttet åbne mine øjne igen for en helt ny verden, for jeg synes virkelig, de kører rigtig godt. Ja, det synes jeg også. Og man kan sige, det går også lidt igen, når man kigger på nærbilledet, eller når man står med selve bilen i hånden, sammenlignet med andre biler i størrelsen, og især også i prisklassen, hvor lækker konstrueret den egentlig er, så er man sådan lidt vant til at se på, hvor lækker er støbningen, hvor lækker er plastikken lavet, altså hvordan er det konstrueret, er der nogle ingeniører, som har brugt noget tid på at lave produkter, der er bygget godt, altså som passer godt sammen. Det har jeg virkelig fornemmelsen af. Det er der, ja. Men også når jeg tænker bare, når jeg står med den hånd, og kan mærke, at den er sådan ret fleksibel, at det føles ikke sådan mærkeligt at stå med i hånden. Bærarmene er ret fleksible, og det hele føles rigtig lækkert, så jeg vil give dig meget ret i, at det føles virkelig som om, der har sat nogen bagved og lavet en rigtig lækker fjernstyret bil. Ja, altså der er nogen, der har tænkt over, hvordan kan vi gøre det her for en bil, så vi får den til at køre godt, men vi også får den til at holde godt. Altså egentlig synes jeg ikke, at det virker som sådan et kæmpe rocket science. Man har jo bare taget en rigtig fjernstyret bil, altså de her 1-10 biler, vi kender i Ranger og Volcano-størrelsen. Nu er det nok mest en Ranger, den minder om, og så er den bare skaleret ned. Ja, faktisk. Altså, den er egentlig bare gjort lige halv størrelse. Nemlig. Halv så bred og halv så lang. Det virker sådan. Og jeg synes også, at køreegenskaberne er fulgt med. Altså, det synes jeg virkelig, de er. Det er det. Lad os lige prøve at tale lidt om de tre forskellige biler. Altså, der er tre modeller. Der er Gallupen, som er sådan en buggy. Der er Hailstorm, som er sådan en trucky. Og så er der med vinge. Og så er der Blasteren, som er sådan en monster truck. Og hvad er forskellen egentlig på de tre biler? Teknisk set er der overhovedet ikke nogen forskel. Det er samme motor, det er samme chassis, så man kan sige, at det primært er udseendet. Så man kan sige, at Buggien over har nogle andre dæk og fælge, og så har den fået vingen her. Jeg tror faktisk, hvis vi nu gør sådan her, og så går ud fra monster trucken, så kan man gå over på Buggy-siden, så har den fået andre hjul,
Og en vinge monteret. Det er det? Ja. Den har en lille smule lavere højde. Ja, det er på grund af de lidt mindre hjul. Og hvis vi så bevæger os over i den anden side til Hailstormen herovre, igen udgangspunkt for Monster Truck. Ja. Hvad er der så sket her? Ja, men der er sket det, den har fået en vinge, som er sådan set det primære, fordi den beholder de samme store hjul, når du går fra Monster Truck over til det, der hedder en Stadium Truck, som er Hailstormen her. Så der er ikke så de helt store forskelle på det. Der vil det primært, kan man sige, den forskel, man vil opleve, hvis man køber den, det vil være, at det er udseende, så der skal man bare tage den, man synes bedst om. Ja, jeg har jo prøvet dem alle tre, jeg har kørt ret meget med dem alle tre, jeg synes faktisk, de kører præcis lige godt. Ja, lige så der er ikke noget, det er jo kun med udseende på bilen, man skal gå efter, og når man kigger nedenunder, så er det faktisk svært at se forskel. Altså hvis man lige tager vingen væk og tager karosserne af, så er det kan man ikke se forskel. Nej, det kan man ikke, og man kan faktisk... går jeg ud, eller det ved jeg, man kan jo tage en Hailstorm og så skrue vingen af, og så købe en blasterkarosse og sætte på, og det ser om med booking, man kan jo bygge bilerne om, hvis man får lyst til det efterfølgende. Det kan man. Lad os lige tale lidt om skal vi kalde det drivmidlet, batteriet i de her biler, fordi det er jo det, der giver den høje fart. Hvad er det for et batteri? Jamen det er et lithiumbatteri, som der er i de fleste fjernstyrede biler, især når de er nede i den her størrelse, som det her det er. Lithiumbatterier, de er jo kendetegnet ved, at man kan lave dem forholdsvis små, og stadig have en rigtig god power i dem. Altså, der er meget energi ind i dem. Der er i hvert fald meget power i. Ja, det er der. Så de har sådan en lille batteri som det her, sådan, og det fungerer rigtig, rigtig fint i den her sådan, bil her. Sådan. Man skal selvfølgelig vide, at det er et lithiumbatteri, så der er nogle forholdsregler, man skal tage, når man bruger lithiumbatterier. Du er sikker på at stoppe inden batteriet løber tør, det her? Man må aldrig køre det helt fladt, så det kan de altså ikke tåle. Men jeg ved, at der er cut-off i regulatoren, så bilen stopper selv, men så er det altså også ret vigtigt, at man lige går ind og får det ladet op. Og vi har jo testet en del på det, og jeg vil sige, at bilen, inden den begynder at stoppe selv, så vil jeg sige næsten et minut før, der begynder den at køre meget, meget langsomt, så man får god advarsel om, at batteriet det er brugt op. Så der bør ikke være noget tvivl om, at nu batteriet ved at være slut, inden bilen den stopper helt selv. Så der er taget hånd om det problem, kan man sige. Nu snakker vi lidt om, når bilen stopper selv, så lad os lige krasse lidt i overfladen af køretiden på bilen her også. Fordi det var noget af det første, jeg lagde mærke til. Det var, at den kørte markant længere end andre 1-18 biler. Hvorfor gør den det? Er det drivlinjen, eller hvad? Det kunne jeg forestille mig. Altså jeg kunne forestille mig, at dels er, at batteriet har en fornuftig størrelse. Altså der er en 660 mAh. Ja. Motoren er sådan set ikke specielt stor i bilen, og så tror jeg sådan set, at fordi, igen det vi snakker om, bilen er lavet lækker, den er designet godt igennem, så kan man sige, at så kommer al energien ud i hjulene, og man bruger ikke noget ekstra, der er ikke noget spild. Så det er faktisk bare ting, der passer sammen, ja? Ja, ting, der passer sammen, gode lejer, en fornuftig lille hurtig motor, som egentlig ikke bruger mere strøm, end den behøver, og så sammen med et batteri med en fornuftig kapacitet i, jamen så giver det jo bare længere køretid. Og jeg har allerede set derude, der ligger batterier, der er endnu større kapacitet endnu, så det må jo give fuldstændig vanvittigt lang køretid. Ja. Og det gør det også. Der tror jeg, at vi er i hvert fald på den anden side af et kvarters normal køretid med det større batteri, vi har. For katten, så det er 20-25% længere end, det er det. end andre biler af størrelse. Okay, jamen det er jo helt fantastisk. Ja. Nu nåede vi så lige at tale om batteriet, så lad os lige tage opladningen også. Jeg vil sige, jeg er meget glad for de her biler, fordi det hele er i kassen. Du skal ikke ud og købe noget ekstra. Nej, det behøver man overhovedet ikke. Og det kommer med den her USB-oplader. Ja. Prøv lige at fortælle, hvordan oplever du den her USB-lader? Jamen, det er jo super nemt at bruge. Man skal selv have en USB-port. Ja, sådan en USB-adapter, ja. En USB-adapter eller noget af den stil. Og USB, adapteren skal helst ikke være på mere end 1 ampere. Nej, 1 ampere, det plejer at være tommelfingerreglen på produkter. 1 ampere på alle sådan nogle produkter som det her. Sådan. Og den er jo intelligent jo, så den her lader her, den kommer aldrig nogensinde til at overoplade batteriet. Nej. Men så man kan lade fra sin computer, man kan lade fra sin mobiltelefonadapter i langt de fleste biler, altså rigtige biler i dag har jo også en USB-port, så man kan oplade on the run. Men man skal være lidt på, hvis man har for eksempel en iPad-lader. Det kan godt ligne en jo, men den er tit for kraftig, så man skal lige være lidt opmærksom på, hvad det er, man egentlig sætter den i. Det er jo fordi de her iPad-adapter ofte så er enormt store med et output på over 1 ampere, så kan det godt, laderen godt blive lidt varm, og det er ikke så godt. Så under 1 ampere, og det står på siden, der står altid et output, så står der output 5 volt, 1,0 ampere eller 0,8, så kan man bruge dem. Ja. Hvis det nu er, at man er ude i at købe noget ekstra lader eller lignende, hvad er så mulighederne der? Jamen, vi bruger selv ude i butikken den, der hedder CS800, som er sådan en som den her. Den koster 129 kroner, og den har en ladetid, der er på cirka det halve af den lader, der følger med i. Og man skal ikke bruge nogen adapter, fordi den er beregnet til at sætte i væggen.
Ja, så det er easy peasy i det rene og en diode. Der er også en diode i den her, der ligesom indikerer en opladning og slut det samme med der CS800, så her kommer man ned i cirka halv ladetid, hvis man er helt tosset og ikke kan komme ud og køre hurtigt nok, eller hvis man for eksempel har flere batterier liggende. Så giver det god mening, ikke? Kanon. Er der nogle andre ting, vi lige skal nå at sætte ord på, inden at vi slutter? Jeg synes egentlig, vi har nået det hele. Jeg synes, vi nåede de fuldstændig fænomenale køreegenskaber, bilen har. Indendørs på lav hastighed, synes jeg, at den kører rigtig godt. Når man så kommer udenfor i den høje hastighed, synes jeg virkelig også, at den kører ganske fantastisk. Vi nåede at snakke lidt om køretiden og motoren. Vi nåede at snakke lidt om forskel på de 3 forskellige modeller, batteriet og laderen. Er der et eller andet, vi lige skal sætte en sidste kommentar på, inden at vi løber? Altså ikke andet end, at jeg synes, det er en bil, vi har savnet. Altså vi har savnet at få en bil med en ordentlig kvalitet i den her størrelse her. Altså det kan måske være det afsluttende ord, det er, at det vi egentlig er mest glade ved den, det er, at det er en bil, som ser ud til at være bygget ordentligt. Ja. Endelig en bil, som kommer væk fra det her sådan legetøjsfølelsen, men over i at have en ordentlig fjernstyret bil, som bare er mindre. Jamen, jeg synes faktisk, det er rigtig godt sat ord på. En bil, vi har savnet. Vi har savnet en ordentlig 1-18 fjernstyret bil med ordentlige køreegenskaber. Og nu er den kommet. Hailstorm, Blaster og Gallop. Jamen, det er jo fantastiske biler.